Tusind tak. Tusind tak, fordi I er kommet, og det er mega fedt at se jer. Vi hedder som sagt Bench, og vi er her fra Horsens. Ja! Det første nummer, vi spillede for jer, det hedder Silent Echoes. Og nu vil vi spille vores næste nummer, som er et nummer, vi skrev for egentlig over et år siden. Men det blev ligesom meget lidt færdigudviklet indtil for nylig. Og det er et nummer, der hedder Hidden Faces. Looking for Tusind tak. Nu er vi ved at være nået til vejs ende for denne dejlige onsdag aften. Høj! Desværre. Ekstra nummer. Vi vil spille vores aller sidste nummer for jer, og I har været mega fede at spille for. Vores sidste nummer, det hedder The Master They Call Faith. Så lad os få den her onsdag aften i Prag. Ja! Tak for i aften, og vi hører på. Ja!